den er ikke så tosset. Nej. Det er det altså ikke. Men det må ikke være mindre. Så vi må ud i parken. Så jamen, det er jo det, vi kunne, den kunne blive lavet mindre, hvis det var. Ja, det siger det, så den må ikke blive lavet mindre. Ja. Nu har jeg min ord tilbage i det, men det kan så også godt, at det er noget, der er rundt. Sådan, når det står nok. Ja, det står nok, så kan man godt det. Her er den. Det kan jeg godt sige. Det var faktisk den første, jeg fandt for at komme tilbage til den igen. Og her er også et trækhul. Og her, ej, her er bælge rundt omkring. Her er den. Og den er fin, den her. Og kan gå op af alle steder fra. Og der er to retter bænke. Hvad kan I forlange mere? At den her er helt sikkert stor nok jo. Altså, i hvert fald, den bliver ikke, jeg ved ikke, om den kan blive så stor. Jamen, det snakker vi også om, vi kunne tage den, vi kan jo en af kanterne væk. Skal vi prøve at skridte den op, bare for at få en idé om, hvor stor den er? Ja, den er imponerende, den her. Den er meget flot. 18 meter. Det er meget. Det er den der med stolperne op og så ud i vind. Ja, det er det. Ja, men det var den i... det er den næste, vi skal se på. Den har også den samme måde, den er konstrueret på. Ja. Jeg synes er rigtig godt om den der sådan pavillon, og jeg kan godt lide det røde tag. Jeg synes ikke, at spiret det vil være mere placeret hjemme i København. Den er måske selve pavillonen er måske lidt for stor, men den kan jo gøres lidt mindre, hvis det er. Ikke? Men ikke for meget mindre. Men så kan folk jo ikke være der. Den her har allerede fået 3 stjerner. Og det er ikke blevet mindre, efter jeg står her face to face med den. Tværtimod, jeg 100% stemmer på den her. Og nu er vi bare spændt på den næste, vi skal se. Den har også fået her 3 stjerner fra mig hjemmefra. Men den er super, den her. Det er den. Den, den, der kan, den er jeg kan super. Godt, jeg kan godt lide den der. Ja, den er super. Stop over og laver der. Vi skal til St. Louis. Jeg leder efter, om jeg kunne finde noget størrelse og pris på den her. Ja. Er det en omhandel? Den er sgu da smart, den her. Og det er også bedre kvalitet end den anden. Men jeg har nok ikke penge nok med. Jeg har også en rød, men det gør ikke noget med at have en sort også. Men jeg ja, så vi bare noget frose. Nej, for jeg har nok ikke penge nok med. Er det en anden, du har købt til? Den anden, den er for lille, og det her er ikke så god kvalitet. Altså, det der det er i hvert fald bedre kvalitet. Men du må bare låne lidt. Synes godt nok, den er super flot, ja, altså. Du må godt låne lidt, til vi går med. Er den ikke super flot? Ser det ikke flot ud? Jo. Hvad står der på den? Lady Rider. Hvad betyder det der, ja, Rider? Lady Rider, det er... Rider, det betyder... En rejser, faktisk. En æble på hesterryg, eller... Er det her? Jamen er det til... Ikke specielt. En motorcykel, eller hest, ja, eller sådan noget. En rocker. En lady rocker. Men der er jo ikke en til mig, altså. Jo, det er en til mig. Det er bare sådan, at du har penge til. Det står i hvert fald dame på. Ja, jeg er lady. Men jeg har ikke penge nok, så sår jeg ikke. Is it for you? $79.44. So it'll be 76, 77, 78, 79, and 80.
Nå. I have one left. Jamen, det gik til at slå til. Hold da op, det var godt en spænd, den der også. Super flot. Nu skal jeg stik i ryggen her. Den er godt nok god. Den bliver jeg godt nok glad for. Men hun havde ikke en pose til den. Thank you.